Velkommen til Scenen er din. Kumbaya, my lord, Kumbaya, Kumbaya, my lord, Kumbaya. Here we go. I walk 1,000 miles back to see you. If I could fall into the sky, every time you pass me by. 'Cause you know I walk 1,000 miles back to just see you. If I could just hold you. No fight, Shakira, Shakira. Holder I sammen, kæft! Jeg har altid oplevet noget lignende der. Det er hver børnehave, det her. Allan, hey Lav, skal du ikke snart have damer igen? Nej, de er ikke blevet kostet rundt for mange penge. Hej, og velkommen. Ja, vi har alle typer. Hun udstråler mere sex end en 20 mm spåndbørn. En sexbombe. Cola hører ikke hjemme i fysiklokalet. Kunne du da lige være sød og stille den ude foran døren? Jamen, kan jeg ikke lige få lov til at drikke færd? Nej. Prøv nu lige at vise lidt gensidig respekt. Det er godt så. Foran døren. Det som er kaldt Stok har taget overhånd. Smut du bare ind og spørg.